Godt. Niklas. Godt løbet ind. Andreas. Det er et godt spil. Det er et flot spil. Hallo. Super spil. Nu bare køre. Rigtigt. Det er i orden. Kom igen. Det er i orden. Kom igen. Have den inde. Ej, jeg vil det. Ej, jeg vil det. Godt, Niklas! Marco er der, Marco! Bliv ved med at løbe det, Niklas. Drenge, prøv lige at rykke lidt væk herinde. Kom herover en gang, og så stille lidt ude på banen. Hej. Er vi klar igen? Niklas! Super spil, drenge. Pelle, Axel er der, Axel er der, Pelle. Kør, Pelle, kør! Ja, det er i orden. Hvordan gik det til det der eventyrløb? Det er flot, Marco, det der. Det er super. Marco. Det er helt vildt godt. Afgået. Godt. Rigtig flot. Så, Møg, han tager